Mads, han kører bare videre. Jeg er kommet. Er du kommet? Hvorfor er du kommet? Fordi jeg skal køre herover. Mads, vil du fortælle om hvordan det er, man styrer en traktor? Silja, og så skal du lige gå din gågang. Mads, hvordan er det, man kører en traktor? Hvad, Mads? Flotte gågang, som om du er. Mads, eller hvad siger du? Hvad, Mads? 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 Må jeg lige se dig? Må jeg se dit ansigt? Godt, Mads. Hvordan er det, man kører en traktor, Mads? Skal man dreje på rattet? Mads? Er du kørt fast på, Mads? Og pas på, at du ikke smadrer glasset, Mads, ikke også? Fuck, det ser godt ud, det der. Jeg tager det bare fint på. Jeg tager det på. Godt, Mads. Gør du bare, men den kan ikke komme på. Og det ved traktoreksperten alt om. Hvilken vogn der passer til hvilken traktor. Jeg kører på mission. Hvad? Jeg kører på mission. Og der er trafikprop. Og der er trafikprop. Det er jo fordi, der er det der. Det er det, hvad jeg sagde. Det er jo fordi, der er det der. Det er fordi, det ikke sidder fast. Det er fordi, Silja, han mener, det er fordi, der er det der. Det er fordi, der er det der. Der er det der! Er der ikke det der, eller er der det der? Nå, så der er også tyveri her i gaden med traktorer. Det er vogn. Nej, den kan du ikke tage med. Det er nok min, ikke? Trafikprop igen. Mads, hun har taget din stang. Hun har taget din stang. Løb efter hende. Og nu kommer Simba Masses politihund. Fordi jeg er hjemme. Nej, jeg er kameramand. Slip den. Hun har taget din ting, Mads. Skynd dig efter hende. Du er politiet. Husk at råbe. Et nærbillede af hende. Og det tør hun ikke. Jo, jeg kan bare ikke få taget billeder. Jeg filmer dig. Altså, hvis du så tager hovedet væk, så er det jo bare mere pinligt. Kameramanden giver ikke op. Der stikker ikke! Hvordan er det at være tyv? Det er fedt. Jeg stikker ikke! Hvordan er det at være politimand, Mads? Okay, det er rigtig voldeligt at være politimand, kan vi se. Hvordan er det at stjæle? Er det dejligt, Simba? Ja, det er så... Ja, hun bliver taget. Og så er der gyngemesteren.
Hvordan er det at være 20? Hey, man må ikke løbe fra kameramanden. Mads, hvordan er det at være politi? Er det fedt? Sig nu ja eller nej, du siger jo ingenting. Din hund bider mig i armen. Han napper bare. Tag den. Tag den, Mads. Skynd dig. Jamen, vi skal have spørgsmål fra alle. Også hende, der er med til at være politi. Hvordan er det at være medbestyrer i politiet? Okay, det er fucked up. Har vi forstået. Hvordan er det at være politi? Er det rart, eller er det dårligt? Er det dejligt at gå rundt og fange 20 og have en politihund? Nej. Mads, er det fedt at være politimand? Okay, fedt. Hun har stjålet den. Mads, hun lyver, hun har den i baglommen. Skynd dig at løbe efter hende, Mads. Nu er det hende, der er 20'en. Rolig. Og så er der grillmesterne. Ja, du skal da være med. Jeg har ikke noget med at gøre. Jo, du har noget med maden at gøre. Det ryger lige ned. Jeg gætter på, at kampen ikke er slut endnu. Nu kommer reparationsmesteren også til. Jeg kan få taget en her billede. Og så er det gyngemesterne. Viser sko til folk. Rigtig god taktik. Hvordan er det at gå og stjæle vogne og ting til vogne, var? Det er super fedt. Det er så fedt, så det kan blive. Okay, er det fedt at have Mads efter dig? Og hunden, der bider dig i armen. Han bider mig i armen, Mads. Nå, jeg troede, det var hunden. Men Mads er sikkert lige så farlig. Og så er der også hundetræneren. Ja. Her er hundetræneren, der lige gør så pænt. Eller prøver i hvert fald. Og så er der sandmesteren. Nå, du stjæler også sand, eller hvad? Ja. Jamen, er det fedt? Er det dyrt sand? Det er mel. Nå, jeg troede, det var sukker. Det er mel. Jeg skal Okay, hjem og så bage. Jeg er en bager. sådan ser mel ud i sand. Det er mel. En anden sandmester. Hun laver melen ved at hælde det igennem de små huller der. Man må ikke kaste efter kameramanden. Så. Er det ikke rigtigt? Man må ikke kaste efter kameramanden. Hvad synes du? Synes du, det er godt at kaste efter kameramanden? Ja. Nå, okay, men det må man ikke. Nå. Ja. Jeg skal stikke af med alt det her sukker på bageren. Jeg sagde jo, det var sukker. Det er mel. Mads, fang hende. Hun stjæler sukker. Nå, vi har filmet i noget tid. Ja, nu har hun ikke stjælet noget. Nå, så er der lige kommet flere grillmester. Se! Endnu flere grillmester. Mathias, hun har stjælet. Og prøv på at gemme sig. Det hjælper ikke særlig meget. Pælen er alt for tynd. Hun er for tyk. Mads, så fang hende! Fuck, den her film har varet 10 minutter, og du er med i den. 10 minutters film, er det ikke bare fedt? Du ramte ikke. Hey! Jeg fang hende, Mads. Og